Hej og velkommen til. I dag der spiller vi sådan nogle custom games. Når sådan, altså når man har de her supporter creator, som jeg er, og Fondok og Bimse og Saki, som også er med. Så er det, at man kan lave sådan nogle custom games her de næste par dage. Så det prøvede vi. Fik vi nogle sådan okay sjove games ud af. Det var lidt kaotisk, fordi at rigtig mange mennesker, det kom bare stormende på en. Men ja, det var hyggeligt nok. Så det spiller vi lidt først, og så spiller jeg lidt duo med Saki efterfølgende. Yes. Og så skal jeg selvfølgelig lige sige, at I gerne må bruge min kode her i itemshoppen. Bønne, det kan man ikke se på grund af min FPS. Nå, den her. Bønne. Tryk jeg derned, trykker jeg accepter. Ja, accepter. Og så støtter I mig. Så simpelt er det. Det var en god idé at komme med der, var. Ja, er du sindssyg? Det er første gang, at du kommer med. Eller jeg mener, god idé, Bimse. Åh, der er mange. Okay, ved du hvad, jeg sætter den bare på eller hvad. Skal ikke det? Okay. Oh no. Ja. Okay, men good luck, boys. Hvordan ser de det? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. De hopper ud af bussen eller et eller andet. Det er måske skinsene, de kan genkende. Det kan godt være. Rent hun zipline. Ja, det kom jeg til at Nej, hvor er det dig? Ja, det er uhyggeligt. Er det dig, Kynes? Jeg er oven over dig, ja. Okay. Vi kommer til at blive stormet lige om lidt, det ved du. Ja, jeg ved det godt. Der er allerede nogen med os. Ja. Ain't not. Nice. Jeg kæmper først. Åh, der kommer flere. Ja. Oh. De kommer nu. De kommer ja, de kommer jeg kan høre flyene. Nej, jeg vil ikke. Jeg vil ikke. Åh, oh, der kommer flere. Ja. Det er det. Godt dig. Så kommer der bare en der. Nej, jeg er allerede nede. Wow. Jeg kunne ikke engang høre ham. No. Oh my god, jeg nåede til Ghost Candy Boy. Er du sindssygt, der er mange? Ja. Yeah. Jeg kunne ikke engang høre ham. Oh my god. Jeg fik heller ikke en shotgun, jeg fik en døller, det er ikke svært. Ja, lige dernede, lige dernede. Jeg kommer der. Altså, Kønne, nu er det dig, som er... Ja, jeg ved det godt. ...er på skærmen. Ja, nice. Ikke kig på mig. Kom så, Kønne. Åh, oh, fuck. Jeg prøver at hjælpe dig. De kommer ind i bus. Nej, der er mange. Åh, nej. Åh, nej. First. Ja, på vej. Super. Nice, bro. Bagfra. Oh my god. Kønne er simpelthen på 6 liv. Der er så mange, der er så mange. Oh my god. Ej, de kommer fra de andre huse af. Oh nej. Ja. Ja. Bimse han sidder. Fuck mig. Okay, han kommer også nu. Kom så, Kønne. Nice. Du bliver nødt til at først og først. Ja. Han kom jo væk. Oh my god. Vis hvad du kan, Kønne. Jamen, det er jo ikke ret meget, vis jeg kan. Vis din Fortnite skills. Og nogle oven over der. De har bare taget high ground, ja. De har. Hej Bimse. Velkommen til. Hej. Nu kommer Bimse også for at hjælpe lidt. Den forræder. Ja. Som jeg ramte den zipline. Ja, ramte den til. Jamen, du, skal du ikke trykke på at jo. Aktivere den? Jeg trykker også på den. Det var, oh my god, det var virkelig. Og en blå her, fik jeg. Bimse han får simpelthen en fodboldnørd. Eller skin hedder det. Jeg er en skarv, let's go. Der er 25 sekunder, 23 sekunder, at stormen den kommer, oh, og I skal ret langt. Ja. Jeg kan mærke, at jeg ikke helt samme indstillinger på den account. Men det kører da meget godt. Altså, ja. Det er meget 7 kills. Ja, men når jeg skal snipe. Det er tryhard. Det er try der, ja, det er, når man, hvad hedder det? Når man sniper, ja, det man laver. Ja. Jeg kan ikke lande det træ der. Og så er der en Kønne. Tagget ham for nogen af 70, tror jeg. Ja. Han har simpelthen taget... Han er nede. Ja. Så er der en Kønne for ham. Der kommer et fly. Der kommer nogen i fly! Oh, nej, der kommer nogen i fly! Der kommer stream sniperne. Kønne, vi skal ind. Ja, der kan være fly mere. Det kan være to fly. Åh, hvor er det godt. Lander på mig. Fuck mig. Åh, de lander simpelthen på Kønne. Fuck. Kønne er i store problemer. Ja, han er i store problemer. Han har 55 liv tilbage. Han får knocket en. Ja, han fik mig. Han bliver selv knocket. Kan Bimse redde ham? Nej, han
Folk, de skriver i chatten, de er glade for at være med i gamet. Hallo gutter! Zonen! Det er der ikke tid til det her. Og han får simpelthen knocket en af Spectator 3. Bang! Og han får knocket en til simpelthen Sunny af. For han også knocket, han firster simpelthen, så han får fuld liv. Han er simpelthen fundet. Han har fundet, men han mister alt sit skjold. Han prøver stadigvæk ihærdigt at komme ind i den zone. Mens der er mennesker over det hele. Der er en, der hopper ned i hans boks, og TK HBB får simpelthen killet. Og så er det Tini, der er i problemet. Han skal extend nedad. Det får han ikke lov til. Det er Ralle. Chat, han så det er Ralle. Døde Ralle? Nej, det er Ralle til 2 med 1. Okay. Nå, det er Ralle mod Tini og Bilchat, eller hvad? Ja. Okay, spændende. Det kan jeg se. Oi. Hvem får lov til at vinde? Dør han til stormen? Går den ind. Ej. Åh, går den ind. Det var simpelthen Tini og Bilchat, som vinder. Så ingen bygning, og så er det bare ren pickaxe. 3, 2, 1. Så er det pickaxe. Start, start, pickaxe. Lad være med at skyde, lad være med at skyde. Nej, lad med skyde. Nej, ikke skyde. Hallo. Nej, der skyder. Der står deroppe. Jamen, jeg... Oh my god. Lad være med shotgun, alle sammen. Pickaxe, kun pickaxe. Pickaxe, kun pickaxe fight. Kun pickaxe fight. Lad os se, hvem der bliver vinderen. Og lad være med jeg vil være med, jeg vil pickaxe. Faktisk være med. Jeg er med nu, jeg er med. Nej, au. Er det Fondak, det der? Hej, Fondak. Ja. Ej. Ej, ja, ja. Og lad være med at gå op. Bare bliv ned i hele tiden. Alle de efter Fondak. Jeg har jagtet den samme mand længe nu. Jeg fik ham. Sådan. Det er kønægtet nu. Nej, jeg er ikke død nu. Hvad? Det er fordi alle nej, de er skønt. Vidste, hvad min skin var. Ej, jeg forlader. Han må være... Nej, lad være med at skyde. Lad være med at skyde. Vækkerby, det der, det er et dårligt skil. Ja, han skal bare bandes. Yes. Hvis man ikke kan finde ud af det. Lad være med at skyde, og lad være med at bygge. Det er ikke sjovt det her, boys. Ej, brødre. Åh, jeg snapper ind ud af luften. Nice. Åh, jeg skal bare have de mats der. Oh my god! Kommer flere. Næste runde. Ja, runde 2. Nu! Kønner! Jamen ja! Ja! De første! De første! Ja, jeg har ikke meget liv selv. No, jeg døde flækket i den lort! Oh, nej! Du er ellers sæt på. Åh, det er jo umuligt, når folk bare kommer på den måde. Der røg husen! Ja. Huset er væk. Oh my god. Folk de ved bare, hvor jeg er hele tiden. Ja, det er klart. Oh my god. Oh my god. Fuck. Der røg kende. Det er jo en klassisk tilted boost det her. Det skal du ikke sige. Eller nå jo, eller det ja, kan det, vi godt. Ja, det er tilted. Ja, vi hopper tilted. Det kan vi godt sige. For lige home. Nej, det er ikke den. Det er retail sangen. Retail road. Men vi skulle lande paradise. Vi lander paradise. Vi lander paradise. You're so stupid. Det er sjovt, fordi der er sådan noget titlet. Lol. Eller en reelt andet, dreng. Ups, det må jeg ikke sige. Ej, sgu heldigt. Nej. Kønne! Det bliver aldrig et godt game nu. Hish. Den er tabt, den her. Jeg har jo større squad end... Okay, jeg har aldrig fået så dårlig loot her i mit liv. Nej, bare vent, der er 100 mand, der er på vej imod dig. Jeg har en god tag. Jeg har ikke... Nej. Altså, jeg har ikke...
Ui. Så får jeg kønnet den der. Ui. Jeg kan blive bedre med en af dem der. Ja, det kan jeg da. Åh nej. Kommer folk. Ja. Og de kommer bare i en. Fly, det er bare det værste. En ram, en af 40 skjort lige fly. Ej, det er åndssvagt det her. Så skal der spille zombies. Det er Save the World. Det er faktisk en ny opdatering til Save the World. Uh-oh. Jeg er lidt bange, okay? Jeg er faktisk rigtig bange. Jeg skal bare ind det. Køn at komme med din golden pump. Ja, kommer. Du, hvor er du henne? Derovre. Hvor er det skræmmende det her? Det der dumme fly der, ikke også? Han er nok her. Oh, han er løbet. Oi, de der fly skal jo bare skubbe ud af luften, ikke? Ja, han er hoppet ned. Det er ham skoldtrooperen. Ja. Åh, fly mere. Der er også en over på mig, En lille land her, eller hvad? Åh, en bag mig også. Er det Flemming det her? Jeg tror det er Flemming jeg har fundet. Jeg tror faktisk det er, at det er Flemming jeg har fundet. Ah, der kommer en Flemming på mig, mand. Er Flemming? Ja, men han fløj væk. Jeg har godt med healing, så jeg kan bare tage den. Ved mig står der gul og kønne. What? Jeg er lilla. Nå, jeg er lilla. Okay. Ja, jeg er kønne til lilla. Hov. Bagfra. Hov, det bliver nader. Zonefire, de har der hernede. Ja, der er to mand på mig her. Dænge. Ja, der er også to på mig, der er alt for mange. Ja. Ja. Åh, dammit guys, det var det. Min næse løber. Mine øjne løber. Vi vil have fisk. Min hals gør ondt. Jeg skal også dumt at spise for mange, for fanden. Ja, men det er tos hos. Holy, jeg er Gucci. Det var godt. Derfor uploader Saki ikke. Saki er døende. Ja. Og vi har fået varme. Ja, det må man sige. Har du... Ja, jeg skal lige finde det, to sek. Ja. Hvor fanden er det henne? Det er alfabetisk rækkefølge. Jamen, det er meget spændende det her. Men de har jeg ikke engang. Vent. Kønne, slap af. Jamen, jeg tager det fuldstændig roligt, faktisk. Der, bum! Har du det her skin? Ja, hvorfor? Ja, på med det. Ja. Yeah. Hvad så? På med den her emote. Okay. Hov, forkert. Jeg lige finde en. Alt for længe kunne er vores skin. Nej, ikke skin. Vores spil er blevet inficeret af soccer skins. Ah. De skal sendes ud, kønne. Ah. Disrespectful små bitches. Ja, ikke mod dem, men sådan ellers. Nej, se. Se. Det kan. Bum! Ud af spillet med ham, der får jeg lige en masse mats. Nemt. Det gad han sgu ikke. Nej, men så fik han det. Og ham der, han er den næste, der får det. Nede ved Dusty Dineren. Lige foran Dineren. Nede ved det, ved dagtigt. De her. Åh, der. Han er ramt 90 skjold. Han er ramt 30. Hopper ud af landet herovre. Han er nok. Kæft, det er godt, det er det, jeg kunne. Ja, han første er lige. Hvis jeg kan lige på noget quick shield. Hey, der er en shotgun. Han havde en pump. Han er... Han er 100 skjold. Han skal bare læse sådan der. Giv det et. Rødt kort. Åh oh, ja. Whee! Hånd der. Begge to ramte 70. Det er nok. Han er lige på mig, den anden. Nice. Giv det et. En død. Sådan. Det var ikke en chok at skinde, desværre. Men, Jeg kan høre en til, der glider, tror jeg. Ja, yeah, der står sådan en øst. What? Der kunne ikke bygge det her. Oh my god. Det er stupid. Så er det ikke engang et sukkerskin. Det er sgu heldigt. Her er noget. En nok lige foran dig. Kom, den anden ramte 100. Han lød. Absolutely rødt kort. Udvist. Det er lidt dumt. I like it. Angreb! Var det det? Nej, jeg var ikke med. Nå.
Ja, jeg tror ikke, de nåede at spække mig. Yes! Jeg ramte også. Oh! Og det er godt da. Kom igen, mate! Nej, det er ikke altid, hvad forhold der, hvis det ikke var der. Oh, nej, jeg blev bange. Ja, der er nogle lander lige nord for os, lige nede fra bakken. Okay. Jeg tror, du fejlte nede i broen også. Det er en laser. Det er nok. Nu står jeg nede, så jeg kan spray ham. Der er 29 kører. Ja, der er noget 29. Hvor skal du ud? Prøv at flere mats. Han er død. Boom. Og vid igen. Og død. Pis! Nå, du tænd. Åh, vi kunne være et irriterende hold. Ja, præcis. Hold da kæft, et tårn over nordøst. Ja, der er en, der er over 90's. Der kommer et fly. Har du sniperskud? Okay. Okay. Han... Oi! Okay, ja, så kan du godt få nogle flere sniperskud. Kom væk nok. Minigun! Du kan hernede. 30 skal. Minigun! Han er suicide map again. Yes. En klassiker. Ja. Ja. En body med en sniper over syd. Body med en sniper over syd? Lige, oh, lige der. Ja, han ja, okay, jeg er ikke bange der. Fanden lige under mig, ja, det er ham. Han er en sniper. Han... Hvor blev han? Næh. Hvor fanden? Han er oppe ned? Næh. What? Han stod lige her. Jo, han er gået ned herinde, tror jeg. Han er. Der er nogen nede i den sø. Hælde, jeg har fundet ham! Oh, lo, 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 han er lige der, lige der. Ned ved den sø der. Og bag. Ej. Han er ham. Angry. Han er laseret. Han kan ikke lide os lige nu. Hvordan formår han stadig? Når de er sidder. Der var en god sørgelse i livet dernede. Ja, ja. Ej, de er begge. Kom, fri, kom. En arm, 120. Det er der en glæde. Absolut, det laser, mate. Hvad stod den? Yes.